for optagelse 1. Jo. Så arme bøj, arme stræk. Du står helt ude i siden nu. Ja, jeg ved, det er sgu god også. Det var lige godt grov. Ja, det var ikke så sjovt da. Hvad er det? Det passer ikke helt, hva'? Og det varmer jo. Ja, en snaps. Snaps. Så saftevand, eller hvad man nu får. Jo, og så sig. Min far han praktiserede det jo mange år til frokost, og det var Nej, nu må du komme ind, fordi jeg vil ikke... Jeg vil ikke passe hans pølse eller hans kød længere på, hvis det er noget sejt. Er vi well done? Cecilie, jeg tror, du skal Jeg går lige bag. Jamen, det gør ikke noget. Det gør jeg. Der har I bare sørget for, at jeg skal lave det. Vi kan godt være det begge to. Ja! Kom så, er du målmand? Ja, ja. Jeg må hånden her. Anne-Marie, vi er jo nødt til lige at smide ind på i stedet for dig. Det er første kamp. Det var fordi, jeg skidtet var væk, så jeg kunne ikke se, hvor det var. Så kommer du med. Kan du få en grøn trøje? Okay. En grøn trøje, hvem har den? Det har jeg. Hvem er du? Jeg er Anne-Marie. Jamen, der er kommet en ind i stedet for. Jamen, jeg fik lige at vide, at jeg skulle tage den på nu. Så det er jo Cecilie, hun er kommet ind i stedet for dig. Så må I spille udskift. Jeg spørger lige, hvad jeg skal. Så. Hej Erik. Hej. Hej. Nyt apparat. Det er et nyt tiltag. Jeg regner med at lægge det ind på vores hjemmeside, så kan vi alle sammen kigge på det senere. Okay. Ja.
Det var bare, at jeg fik ikke en svar på, hvem heksen var i år. Nej, det er rent nok det. Der er ikke noget entydigt. Der er ikke noget navn på. Nej, vi kan kalde hende Ursula. Men hun skulle være mellemøstlig herkomst den her gang. Fatima. Må vi lige høre historien om Fatima? Hvor kommer Fatima fra? Og hun er fra Irak. Nå, ja, okay. Og hvordan er hun så havnet her? Asylcenter. Hun fik afslag på asylansøgere. Til skræk og advarsel. Nå. Så er det lidt billigt at få til mand, jo. Vi må lige se, hvordan det går med Fatima. Tager hun så til Irak nu? Til Mosul, for eksempel? Det ligger der. Nej, op til Allah. Nå. Okay. Er det Mohammed, der Så. Det er hun ikke utilfreds med. Nu tror jeg, vi skal op på den anden side. Det tror jeg ikke, det er. Det tror jeg. Hej, Alex. Hej, Alex. Ja, der er godt komme. Ja, det er ikke. De greb lige hurtigt. Det er sådan nemlig en lidt Du er så glad. Du er blevet lektor ud på vi har hørt Nu er jeg i hvert fald til at jokke. Regner jeg med. altid ske en eller anden. Det er så skulle det være. Det er rimelig fedt. Det var det ikke. Ja, det er i hvert fald. Har du fået jordbær? Her til land, Sankt Hans, den skal vindes for hjerterne, aldrig bliver tvivlende kolde. Vi vil fred her til land, Sankt Hans, den kan vindes for hjerterne, aldrig bliver tvivlende kolde. Vi var bedst!